Præmieprojektet giver mig som konservator mulighed for at udvide mit netværk og hente en masse viden fra for eksempel plastindustrien og forskere i plast, som har nogle viden, som jeg vil gerne tage til mig og bruge i min dagligdag i mit arbejde som konservator for nutidskunst på museet. Altså, det er meget vigtigt, at jeg ved, hvad det er, der rører sig ud i, i udviklingen af plastmaterialer og er bekendt med de forskellige materialer og egenskaber, de materialer har, når jeg møder dem i de kunstværker, som kunstnere laver af plastmaterialer. Vi vil gerne have værker eksistere i mindst 100 år. Når vi køber værker med skatter uden os penge, så vil vi gerne have, at værkerne kan eksistere til vores børn og børnebørn og måske deres børn. Hvis det, vi har tilbage efter 100 år, er kun marmor og gips og malerier, så har vi ikke dannet et rigtigt billede af, hvordan vi levede på det her tidspunkt. Så det er meget vigtigt, at vi har de ting i vores samling. I konservering af nytidskunst, når du står med et værk, som skulle restaureres, og du skulle erstatte dele, og det er ofte, hvor du skulle gå ind og lave en lidt større indgreb i værket. Og det er mange delte meninger om. Jeg er personligt, synes jeg, at konceptet og kunstnerens intentioner er det afgørende. I min verden, i konserveringens verden, det innovation ligger i udviklingen af nye behandlingsmetoder. Det ligger i at forstå, hvordan jeg kan bedst konservere en plastgenstand og have muligheder i Premier til at få tingene analyseret og testet med den blik på, hvad kan vi finde på af kreative løsninger, og ikke bare det, man plejer, men noget, som er nyt og måske ikke at blive prøvet før, inden for rammer, som giver mulighed for det. Og det kan projektet gøre, fordi de folk, som er med i projektet, er villige til at lægge egenskaber til at hjælpe mig, og til gengæld vil jeg også hjælpe dem med det, de har brug for.